Jeg vil gerne synge sang om min store kærlighed. Jeg mødte hende dengang jeg arbejdede på en gård. Det er en meget følelsesladet sang fra mig. Hun er faktisk død nu. Det er en meget trist sang. Lyt til teksten. Sten han havde godt nok sagt, at 1582 hun skulle slagtes. Han kom ned i et grav lige midt i malketid. Han lagde sin hånd om min skulder og sagde: Filbert, der skete noget trist. For 1582 har lige skrevet under hos sin egen dødsattest. Kærlighed er alt. Kort fortalt, kærlighed kan vende op og ned på alting. Når en mand og en ko forstår hinanden, er man ikke gået fra forstanden. Hun var den dejligste ko med en personlighed ligesom min. Og oven i købet gav hun 59 liter mælk. Selv efter den dag, hvor hun mistede sin første pat, var hun stadig ikke stædig. Hun brokkede sig ikke, og landmanden og mig, vi kunne bare tage rigtig fat. Kærlighed er alt. Kort fortalt, kærlighed kan vende op og ned på alting. Når en mand og en ko forstår hinanden, er man ikke gået fra forstanden. Hun var en af landets flotteste køer, altid 23 point. Når jeg trak hende rundt i manegen i Herning og Aulum og rundt omkring. Den hårdeste dag i mit liv endnu var da jeg malkede den sidste sjat. Og Sten kom ned og sagde, at 1582 ikke var mere værd ud til tredje sidste pat. Kærlighed er alt. Kort fortalt, kærlighed kan vende op og ned på alting. Når en mand og en ko forstår hinanden, er man ikke gået fra forstanden. For det var 1582. Ingen kan sige mig mere end det som hun kunne, bare med et mus.